Armen skal ind her. Armen? Er du sikker på, at det her er en god idé? Ja. Jeg har fået meget ros for det her kostyme. Og dengang var jeg alene i det. Tænk lige på det. Har du invitationerne? Ja. Men ængt. Hvad gør vi, hvis de spørger, hvem vi er? Velkommen. Goddag. Får man en lille invitation at se? Så I er Dick Kajsø og David Ove? Ja, jeg er Dick Kajsø. Og jeg er David Ove. Ja, selvfølgelig. Kunne da genkende jer stemmer med det samme. Enjoy. Dick og David, fedt I kunne komme. Vi leder efter Malene Schwartz. Ja, hun er også for fed. Hun har sådan en vild lækker rød maske på. Der er hun. Lead the way. Malene, du skal spille dronning Salami i vores film Årkrigernes Elverforbandelse. Det vil jeg da gerne. Det er jo ikke Malene. Slip! Det er så Malene Schwartz. Hun skal spille dronning Salami i vores film. Det var sgu da ikke så godt. Nej. Dejlig stemning. Og jeg gik jo ind og sige farvel. Jeg blev helt rørt. Emotionelt ikke. Da I sagde, at jeg skulle være salami i en film. Det her er altid salami. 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 Det lyder som en dans. Det er Allan. Ah, så er vi ved at være klar til optagelse. Vi mangler sådan set bare lige, ja, så selvfølgelig Marlene. Er hun spændt? Ja. Yeah. Nå, hun står måske lige ved siden af dig. Ja, det gør hun faktisk. Hun står lige her og danser. Jamen, det lyder da spændende. Så ses vi jo snart. Ja, vi kommer med Malene. Fremragende. Det lyder godt. Farvel. Farvel. Vi kommer med Malene. Ja, vi kommer med Malene.